Har tålmodighed. Et hvert seriøst vægttab tager sin tid. Det 100% sikre og blivende vægttab tager længst tid. Resultaterne kommer ikke fra den ene dag til den anden, og derfor er det ikke uden grund, at rigtig mange giver op længe inden de når deres mål. Det skyldes den udbredte misforståelse, at målet kan nås inden for ganske få uger. Hvis man vil slanke sig, bliver man nødt til at se det som en stor opgave, der skal løses. En opgave, der kræver dedikation og god tålmodighed. Følg logbog for at tabe dig. Et engelsk studie har påvist, at dem, der dagligt fører logbog, har en mere end dobbelt så høj succesrate med vægttabet, som dem, der slet ikke fører logbog. Skriv ned, hvad du spiser hver dag og tab dig. Det er ikke den endegyldige konklusion. En daglig logbog giver dig god mulighed for at se, hvorfor du eventuelt ikke har tabt dig det, du skulle, men vigtigst af det hele, så hæmmer logbogskriveriet trangen til at spise noget, du helst ikke skulle have spist. Mange overvægtige er selvuddannede specialister i at retfærdiggøre, hvorfor de lige netop i dag må spise noget ret usundt, for sidenhen, med vilje at glemme og fortrænge deres synd. Ryd op i dit køkken, smid de usunde ting ud. Gå i dit køkken og smid alt ud, der er usundt og kunne friste dig i et svagt øjeblik. Lad din oprydning i dit køkken være en lille ceremoni, der for alvor markerer og beviser, at dit største ønske er at tabe de overflødige kg. Kan du ikke få dig selv til at smide de usunde madvarer ud, så er du overhovedet ikke klar til at starte slankekur eller kostomlægning. Kost og motion skal kombineres for bedste resultat. Forskning har vist, at de mennesker, der har størst succes med slankekur, træner seriøst og laver en kostomlægning samtidig. Kombinerer du kostomlægning og træning, kan du forvente, at 2 + 2 er lig med 5, eftersom at træning er med til at erstatte trangen til de usunde sager, og derfor spiser du mindre. Desuden vil en fornuftig og sund diætkost hjælpe dig med at opnå en bedre form. Dem, der træner mest seriøst og hårdest, er dem, der i sidste ende har størst succes med deres vægttab. I så fald du ikke har mulighed for at motionere eller gå i fitnesscenter, så anskaf dig en skridttæller. Du skal få den op på minimum 10.000 skridt per døgn. Spis masser af protein og kun langsomt optagelige kulhydrater. Et meget stort og omfattende europæisk forskningsstudie ledet af forskere fra Danmark har fastslået, at den diæt, der er mest effektiv til at opnå et blivende vægttab, er en diæt med et højt indhold af protein og kulhydrater med et lavt G, langsomt optagelige kulhydrater. En tabel over madens glykæmiske indeks vil være meget behjælpelig, når du skal finde de fødeemner, der indeholder de mest langsomt optagelige kulhydrater. Det er fundamentalt grøntsager, fuldkornsprodukter og kerner, der har flest af de langsomt optagelige kulhydrater med lavt G. Derudover bør du spise minimum 1,5 gram protein per kg kropsvægt per dag. Protein er kroppens byggesten, og sørger for, at du kan restituere efter træning. Endvidere er protein det fødeemne, der mætter mest i længst tid. Reducer dine portioner på tallerkenen. Din overvægt har sat sig på dig, fordi du indtager og spiser mere, end du forbrænder. Meget simpelt. Derfor skal du overveje alt, hvad du putter indenbords. Hovedmåltiderne er altid et fornuftigt og godt sted at starte ud. Tag aldrig mere end en enkelt portion, når du skal spise. Tænk meget over, hvad du placerer på tallerkenen. Reducer dine portionsanretninger med mindst 25% og sørg så for at få mindre fed sov, samt ris og pasta, der indeholder en masse overflødige kalorier. I stedet skal du fokusere på kød og grøntsager. Ja, der blev sagt kød og mere kød. Grøntsager skal med, da det fremmer fordøjelsen og leverer livsvigtige vitaminer og mineraler. Glem alt om kager og kager. En overvægtig persons hjerne kan i de fleste tilfælde sammenlignes med hjernen på en narkoman. Den overvægtige er misbruger og narkotikaet er sukker og fedt. Fedt og sukker frigiver nogle belønningsstoffer oppe i hjernen. Der var en stor fordel for overlevelsen for 5.000 år siden, hvor et næringsrigt måltid ikke hørte til hverdagen. Evolutionen indrettede derfor hjernen således, at den blev tiltrukket af spiseemner med et højt kalorieindhold. I fortiden kunne en enkelt forspildt chance for et næringsrigt måltid betyde forskellen mellem liv og død. Begejstringen for fedt og sukker, der som vi vil udløses i hjernen, er et levn fra urtiden, og den eneste, der kan sætte en stopper for det instinkt er din frie vilje. Derfor skal du til at benytte en strategi, hvor det hedder alt eller intet. Det nytter absolut ikke noget at belønne dig selv med sukker og kager, da kun de færreste kan administrere dette, uden at falde i. Du bliver nødt til at lave et totalt stop for dit indtag af sukker.
Sukker og fedt gør dig ikke mæt, det fremmer tværtimod din sult, har forskning vist. Derudover er fedt og sukker de to mest fedende fødeemner, og specielt i kombination, du overhovedet kan komme i nærheden af. Drik lidt produkter. Glem alt, hvad du har hørt om, at lidt produkter ikke er gode. Disse postulater stammer fra økohippier sponsoreret af sukkerfabrikker. I starten, når du omlægger dine livsstilsvaner, vil du føle dig enormt meget sulten. Det har heldigvis vist sig, at rigtig mange kan holde deres sult i skak ved at indtage for eksempel Cola Light. Det er super vigtigt, at det er et Cola Light-produkt. Lidt sodavand indeholder slet ingen kalorier og fylder rigtig godt i maven. Endvidere vil den koffein, der er i colaen, have en appetithæmmende effekt, der med sikkerhed kan tage en stor del af din trang til søde sager og unødig mad, i hvert fald i timerne frem til næste veltilrettelagte og gennemtænkte sunde måltid. I starten er det helt ok at drikke cirka et par liter hver dag, da Cola Light både vil kvikke dig op og fylde godt sultne mave. Forbered dig på fælderne. Når du starter ud med en livsstilsomlægning, vil der altid være masser af fælder, der kan ødelægge dit vejen til dit mål. Grundig planlægning og stor eftertænksomhed vil kunne mindske sandsynligheden for, at du begår fejl og falder i. Men husk, at falder du igennem, så skal det altid skrives ind i din logbog, så du senere kan se tilbage og efterrationalisere og analyse, hvad der lige gik galt. En typisk fælde kan være fællesspisning på jobbet, gæster der uventet kommer med kager, eller det kan være, at du kommer i nærheden af alt for fristende usund mad, når du er ude af huset. Derudover kan typiske fælder være på indkøbsture, hvor du lige fristes til at putte usunde ting i din indkøbsvogn, eller at du kommer forbi den lokale grillbar, og din knurrende mave overtager kontrollen med din krop. Du undgår bedst fælderne ved grundigt at planlægge din dag og hverdag at prøve at forudse de fælder, du kommer i nærheden af. Skriv indkøbsseddel inden du går på shopping, så du ikke kommer til at købe ting, du ikke har brug for, der er strategisk placeret lige inden kassen i et supermarked, og husk altid at have en snak som for eksempel gulerødder, der har et lavt G i tasken, sammen med lidt cola til at sætte en dæmper på sulten, når du ikke er hjemme i dit kontrollerede miljø. Drop de dårlige undskyldninger. Er du selv overvægtig, så drop dine dårlige undskyldninger. Kun en ud af mange tusind svært overvægtige har et for lavt stofskifte, og selvom du skulle have et lavt stofskifte, så handler det stadig om marginaler, hvor du bare skal spise mindre end du forbrænder. Et lavt stofskifte vil i og for sig bare sige, at du kører en anelse længere på literen mad, og derfor skal du yde en smule mere, for at forbrænde det samme som andre. Stop med at give andre end dig selv skylden for dine overflødige kg. Det er dig, der er herre over din krop, og du bestemmer selv, hvad du stopper i munden, hvor meget du bevæger dig, og i sidste ende, hvor meget du gerne vil veje. Typiske tanker som at, det går nok lige denne ene gang. Og, i dag må jeg at, i morgen starter jeg på diæt igen. Og så videre er klassiske dumme undskyldninger fra overvægtige mennesker, der påstår, at de ønsker at opnå en idealvægt. Desværre er menneskets evner og trang til at retfærdiggøre synd meget stærk, men vejen frem er struktureret planlægning, en stålvilje og 100% dedikation. Gør og har du det, så skal du nok gennemføre dit mål.